Cuba. Cuba. Havana. Cigar. Mand. Kvinde. Havana. Cuba. Denne stemme siger disse ord. Mand. Kvinde. Cigar. Mand. Her er det perfekte menneske. Her er det perfekte menneske. Vi vil undersøge, hvordan det perfekte menneske ser ud, og hvad det kan. Vi kigger på det perfekte menneske. Det perfekte menneske klæder sig af. Slips, jakke, sko, bukser, skjorte, bevægelser. Her er det perfekte menneske. Her er det perfekte menneske. Vi kigger på det perfekte menneske. Vi kigger på det perfekte menneske. Et øje. Se dette menneskes øje. Så en mund. En mund. Det perfekte menneske bevæger sig i et rum. Der er musik i rummet. Der er ikke musik i rummet. Der er musik i rummet. Det er sådan, han bevæger sig. Hvorfor bevæger han sig på den måde? Fordi kvinder godt kan lide, når han bevæger sig sådan. Et øre. Sådan ser et øre ud. Igen et øre. Og igen en mund. Her, Trin. Hun lægger sig. Hvordan lægger hun sig? Hun lægger sig sådan her. Det er sådan, hun lægger sig. Hvad tænker det perfekte menneske på? Tænker han på lykken, på døden, på kærligheden, på hvad han skal lave i aften? Måske på kvinden, hvordan det er at røre ved hendes hud? Måske tænker han på hendes øjne, hendes ben, hendes mund. Måske tænker han på, hvad hun sagde til ham. Hendes ord. Vengo a experimentar algo. Espero algún día poder llegar a entender. Alrededor de mi chaqueta oscura y en mi mano alrededor había una corona radiante con luces blancas. También miraba con atención la parte izquierda de mi chaqueta oscura. Y había un pequeño punto blanco. Y yo decía, ¿qué quiere decir eso? Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå om nogle dage.